Glædelig påske. Herren er opstået. Det fejrede vi i går, og det gør vi også i dag, og i øvrigt hver søndag. Vi fejrer, at Jesus overvandt døden. Vi fejrer livet. I dag vil vi fejre det med det her billede, som er et maleri af Emil Nolde fra 1904. Det er alterbilledet i en kirke i Vestjylland, og i dag er det også vores alterbillede. Tre mænd ved et bord. Til højre i billedet står en vandringsstav, for de har lige været på vandring. De har gået sammen fra Jerusalem til Emmaus. De to, der sidder i hver sin billede, i hver sin side af billedet, er Jesus' disciple. De var i Jerusalem, da Jesus blev taget til fange, pint, korsfæstet, døde og blev begravet. Så gik de. De ville hjem og prøve at få en hverdag, som før Jesus kaldte dem til disciple. De var kede af det, fulde af sorg og helt uden håb. Jesus, deres ven og forbillede, var død. Ham, der havde vist dem en ny måde at se verden på. Ham, der havde vist dem, hvordan man skal leve, som havde givet dem selvværd og tro og håb. Han var død, og med ham alle deres drømme og håb. Det gik de og talte om, og så kom en mand hen til dem. De ser ham, men de genkender ham ikke. Sorg lukker for glæde. Når man er vendt mod døden, ser man ikke livet. Hvad snakker I om? Spørger manden. Det, der er sket i Jerusalem, siger de, og han følges med dem. Da de når frem, inviterer de ham på mad og en seng at sove i. Og lige nu sidder de og spiser. Læg mærke til rummet, de sidder i. Det er ikke malet som et rum i et hus. De sidder lige her i samme rum, som vi sidder i. Vi sidder med ved bordet. Når du kigger på billedet, er det som om, at du sidder der ved bordet, ikke? Lige over for Jesus. Du ved, det er ham, men det gør de to andre ikke. Men nu sker der noget, for den fremmede tager brødet, velsigner det og bryder det. Og da, lige da, ser disciplene, at det er jo ham. Det er det øjeblik, vi sidder i nu. Her er billedet fastfrosset, da Jesus bryder brødet, og disciplene genkender ham. Prøv at se, hvor forskelligt de reagerer. Ham på din venstre side folder hænderne i bøn. Ham på din højre side bøjer hovedet. Han ser ud af øjenkrogen op på Jesus, mens han griber fat i bordkanten, som om han forsøger at holde sig selv på stolen. Hvad må de tænke? Jeg tror, at ham på din venstre side tror, og den anden tvivler. Den ene siger, det er forunderligt, og den anden, det er forunderligt. Hvad tænker du? Kan du tro det, eller tvivler du? Måske begge dele, både tro og tvivl på én gang. Sådan er det for nogle af os. Vi tror på, at Jesus blev oprejst fra de døde, at Jesus lever, men kan det nu også passe? Det er muligt at tro fuldt og fast og at tvivle. Man har brug for at holde sig selv fast på stolen indimellem. Prøv at se på Jesus igen. Kan du se, at han er ved at blive usynlig? Der skinner et hvidt lys omkring ham, og hans højre side går næsten i ét med baggrunden. Lige om lidt kan vi ikke se ham. Men det gør ikke noget. Han har genskabt troen og håbet i disciplene. De kan igen vende sig mod livet og vandre ud i verden og fortælle, at de har set, at Kristus er opstået fra de døde. Men hvad med os? Jeg er overbevist om, at Nolde malede Jesus, mens han stadig er synlig, så vi kan se ham og blive styrket i vores tro, fordi vi har brug for at vide, at Jesus er her. Det er blandt andet det, vi får at vide i kirken, for eksempel når vi har nadver. For tiden kan vi ikke sidde ved nadverbordet, men vi kan sidde her over for Jesus Kristus og prøve at holde hinanden fast i troen og styrke hinanden i, at vi skal være i livet og fejre livet.
Det her billede og teksten om vandringen til Emmaus fortæller os, at Jesus altid går ved siden af os, uanset hvordan vi har det. Og han sidder altid med ved bordet, uanset at vi ikke kan se ham. Vi skal høre det igen og igen, gentaget og sagt en gang til. For vores tvivl skal ikke have overtaget, men troen og håbet skal blomstre og lyse, så vi tror på livet. Jesus lever. Glædelig påske.